Alle undersøgelser har vist, at en af de helt afgørende forskelle for at sikre et godt arbejdsmiljø og trivsel, det er god ledelse. Og derfor er det jo faktisk også helt fuldstændig naturligt, at den måde, som man har valgt at gribe det her lederuddannelsesprojekt an på, gør, at man prøver at trække medarbejderne ind i højere grad i forhold til lederuddannelsen. Når man ser ned over den der meget imponerende liste af emner, temaer, der er arbejdet med, så kan man jo godt blive helt målløs. Og jeg glæder mig i hvert fald meget personligt til den her workshop, eller hvad vi nu kalder det, hvor vi skal rundt og høre lidt om, hvordan er der så arbejdet med de her forskellige ting. Det synes jeg lyder rigtig, rigtig spændende. Man kan sige, at jeg håber også, at den her eftermiddag kan være med til at understøtte det princip, som vi har her i kommunen, der hedder, at vi er en lærende organisation. Jeg håber meget sådan, at den kommer til at foregå på den måde, at der bliver delt viden, og det er tilladt at lade sig inspirere hinanden, og også at tyvstjæle med alt det, man kan komme i nærheden af. Jeg vil også byde jer velkommen sammen med medarbejderne på Medarbejdersport. Det er jo deres dag i dag, så vil jeg byde jer velkommen til den her fanisering. En fanisering, hvor vi med stolthed vil vise de her flotte projekter, der er blevet udarbejdet på Medarbejdersport. Medarbejdersport sagde, det er også unikt. Måske med ganske få undtagelser vil jeg tro, det er en af de eneste her i landet, hvor man har medarbejderne med inde i ledelsesdelen. Og når de kommer hjem i grupperne, så betyder det jo rent faktisk, at der er 2 medarbejdere og 1 leder til at sammen og løfte den her proces med forandringerne og med implementering af alt det nye. I vil allerede kunne se, når I kommer til at gå rundt, at projekterne og arbejdet, det indeholder værdierne. Dialogen, hvor vi i kommunikation med borgerne og medarbejderne udviser respekt og værdighed, der har jeg allerede stødt på nogle roser og flere andre ting rundt omkring. Dynamik, hvor vi tilpasser os borgerens behov og samarbejder på tværs af afdelinger og sektorer med de frivillige. Kvaliteten, hvor vi arbejder professionelt og anvender den nyeste viden inden for området. Sammenhængen, som betyder for os, at vi arbejder sundhedsfremmende, forebyggende, rehabiliterende med et sammenhængende borgerforløb for øje. Der er rigtig meget kvalitet i det, og det er nogle fantastisk spændende projekter. Og det har I sikkert allerede opdaget. Der er farvestrålende her.